Jag kan verkligen godt lide dig. Du har bare fået lidt for mycket at drikke, tror jeg. For at være helt ærlig, så er jeg lidt fuld. Men jeg kan virkelig, virkelig godt lide dig. Peter, jeg tycker, at du er jättesöt, men du ved. Du ved hvad? Jeg ved, du bor her alene, og der ikke kommer nogen at besøge. Hvad prøver du sige? Nej, det jeg mener, det er, jeg kan virkelig, virkelig godt lide dig. Peter, jeg tycker, at du er en jättesöt. Jo. Og jeg tror, at hvis vi gav det her en chance, ikke? Altså, hvad har du at miste? Peter, du er en... Jamen, prøv at høre, det ville være så fantastisk, hvis vi to vi kunne finde ud af et eller andet. Eller... Sluta med det. Nej, men jeg mener... Du Peter, kan jeg er ikke interesseret. Jeg er ledsen, men jeg er ikke interesseret. Jeg tror, at det er bedst at sige godnat.